30 kroner til en tomand, og så fik jeg 81 tilbage. Det er sådan en maskine. Ja, det lyder som meget god bil, det her. Ja, det er vildt. Mathias og Jay! Var det godt gået? Det er også kun 10 sekunder til. Ja. Med over, Mathias! Watch out! Tempo tag! Tilbyd Asbro! Tilbyd tag! Ja, det er også fornuftigt! Fornuftigt! Vi skal da fri! Så tager vi en rundtur i... Mange. Kommer næste gang! Ah, sådan. Nej, det er nu gammel! Ej, det er fint nok godt, Salas. Det fungerer godt. Det er fandme godt. Vi har afleveringerne på forsiden. Vi har afleveringerne. Lidt om. Simple J! Kom nu, Ejbakker Nomme! Der var den. Det var det. Det var det. Det er ikke noget værre, at sidde og kigge på sådan en film, hvor der ikke er noget godt. Det er 5% godt. Vi er sammen med at se en pornofilm, hvor der ikke er noget godt. Det er det. Det er godt, der ikke er lige på det kamera der. Og det er der ikke. Ah, flot, Paul! Det var det! Det er godt, du kan med dig ud også, Tvind! Kom nu, Juni. Kom nu, Juni. Kom nu, Juni.
Rigtigt, Jonathan. Her! Peter! Det er godt spillet, det der. Ja! Og I var i overtal. Eller undertal. Jeg vil i hvert fald anbefale zoneopdækning for nu af. God bold i undertal. Kom med, Jamie. Der er mange. Kom med hjem. Nej, men det var jo mig, der slår og klovner i det. Godt reddet. Kom, kom hjem! Kom for videre. Godt reddet. Afsted. Godt, Carl Jørgen. Du har ham der, Jonathan. Godt se. Kald på den. Det er en hjælp her. Det er stærk se. Tilbyd, Mathias. Vil du sige noget, Lars? Godt, kør Johan! Videre, Jane! BSV! Det er vi godt her. Ja, ja. Ja, ja. Bare tage det ind. Ja, det er noget nyt, jo. Godt, Nyved! Det er så ikke i sin kirke. Nej, okay. Hvor skal du så vise hende? Nej, på stedet, vi skal være. På et okay. Sted eller en stok. Igen. Okay. Sådan noget går, tror jeg. Okay. Ja, Poulsen! Opmærksomhed, Poul! Poulsen! Du skal hænge sammen med Mathias i presset. Ja, det er rigtigt. Godt lagt af, Poul! Godt tag! Godt tag, Gajløn! Kom lidt nedad, når de andre er flere! Ikke? Kom lidt nedad i banen! Hul herop nu, Poulsen. Kom her med hullet og få den. Det er jer. Kom bare to! Du er nærmest! Det er tidligere. Ja, så var det bedre, så var det bedre tidligere. Ja, ja. Stadvæk tilbyde, BSV! Nu står vi stille igen! Hvor kan du, Trist? Ja, det er godt lavet, Trist! Så hukken går ind. Yeah! Ja, sådan. Det bliver gode at se highlight fra. Ja, ikke? Det bliver en dejlig mandag formiddag. Og her har vi så målet til... Ej, det er så helt god. Ja, det er godt reddet. Godt, Karl Johan!